Jeg havde fortalt om vågen til en ven, som er ivrig sejler. Og han siger så, marsvin. Hun hedder marsvin. Hvordan tror du, hun vil reagere, hvis hun pludselig ser legende marsvin i vandet? Jeg tror, jeg skriver det faktisk imellem første og anden korrektur. Jeg ved godt, de er ikke så glade for det på forlaget, men der sker altid noget på et sent tidspunkt, hvor man tænker, den her skal med. Og det er ikke altid vildt vigtige faktuelle oplysninger. Det er som regel de der ting, der perspektiverer, hvor man også selv begynder at være et lille marsvin, der leger inde i teksten. Ikke? Fru Ellen Marsvin kom sejlende, og hendes marsvin adlød hende. Der kunne man bare se, ingen andre adlød hende mere. Jeg tænkte, hvordan det ville virke på hende pludselig at se dem komme ud i vandet. Og har heddet marsvin hele sit liv, og måske ikke har set så forfærdeligt mange af dem. Jeg ser hende jo som en kvinde, der bliver overtaget af sin krop. Efter hun har, uden at have en plan, ikke, har skabt sig et liv og en karriere, så begynder den her krop, som hun forsømmer, at tage magten fra hende. Og først på det tidspunkt, hvor du faktisk er for sent, hvor hun er blevet for gammel og for trist og for sløj til at kunne vende om på det, bliver hun klar over, at jeg er i grunden blevet en lille fedt klump, der sidder i et hjørne. Men samtidig er hun jo også meget svinet, som jo også er en lille kompakt fedling, der kan nogle fantastiske ting i vandet. Så den der at spejle sig selv i en delfin, når man er nået dertil, hvor hun er. Det er der ikke mange, der gør, så jeg tænkte, det er noget, som Ellen kan gøre det her. Tænkte, ja, men jeg er også, min psyke er som den her lille delfin, der springer i vandet. Til trods for, hvordan jeg ser ud nu. Og så sker det lige på et tidspunkt, hvor hun er gammel, hun er skuffet, hendes datter er gået fra Christian den 4., hun har mistet stort set alt. Og så kommer de til hende med den her lethed. Jeg er en af dem, og det her er min slægtssymbol. Og så har vi et billede, som jeg ikke kunne stå for, og som, ja, var en gave, jeg fik udefra.